Vi skal nu høre, om den nuværende social- og boligminister fra Socialdemokratiet, Pernille Rosenkrantz-Theil, var fredsvagt i Palæstina i 2004. Pernille Rosenkrantz-Theil giver i podcasten her også en solid analyse af, hvordan de kunne komme så vidt med undertrykkelsen af palæstinenserne. Her bringes første del af Pernille Rosenkrantz-Theils oplæg, og det vil blive fulgt op af en fortsat debat i en følgende udsendelse. Rent teknisk skal vi altså nu genhøre den originale udsendelse med Pernille Rosenkrantz-Theil fra 2004, som her bliver indrettet af forord og afslutning, skrevet den 29. oktober 2023 af flygtninge- og fredsjournalist Arne Hansen. Vi hører først Erik Skov byde velkommen til mødet den 12. januar 2004 i Frederikshavn. Jamen velkommen. Jeg repræsenterer Enhedslisten her i Frederikshavn. Og jeg vil sige velkommen til en aften med fokus på Palæstina. Og specielt velkommen til Pernille, som er medlem af Folketinget for Enhedslisten. Og sidste år havde du orlov for Folketinget, og der var du fredsvagt. Hun har lovet at fortælle dels om situationen i Mellemøsten, og så specielt om at være fredsvagt. Så når det er færdigt, så bliver der lejlighed for spørgsmål og debatter, kommentarer. Så bagefter så viser vi filmen De Besatte. Jeg vil dels sige lidt om mit principielle udgangspunkt for overhovedet at tage stilling til den konflikt, fordi i princippet kunne vi bruge den første uge på at diskutere Israel-Palæstinas historie. Og det er et interessant spørgsmål, men det er en meget lang debat, og jeg synes, at man skal forsøge at tage lidt udgangspunkt i, hvad er situationen i dag. Ellers så ender man også tit i et slagsmål om, hvem er det, der oprindeligt har ret til landet, og hvad ved jeg. Men man skal selvfølgelig have historien med i bagagen for at forstå det trusselsbillede, de to respektive befolkninger mener, at de står overfor. Så vil jeg sige lidt om, hvad man laver, når man er afsted som fredsvagt. Og så vil jeg sige lidt om den mur, som er i gang med at blive bygget inde på Vestbredden i øjeblikket. Og først for at sige lidt om det her med det principielle. I skal vide mit udgangspunkt, fordi det er ret afgørende i forhold til mange af de andre ting, jeg siger, at jeg ikke mener, at en stat, der har et religiøst grundlag, er legitim. Det vil altså sige, uanset om vi taler om Iran, om vi taler om Israel, eller om vi taler om Danmark, så mener jeg ikke, at sammenblanding af politik og religion, uanset på de forskellige niveauer, der er i de tre forskellige lande, så mener jeg ikke, at det er legitimt. Jeg mener principielt, at stater skal være sekulære. Og det betyder altså også, at jeg mener, at Israel må danne sig på et sekulært grundlag. Der er ikke nogen grundlov i Israel. Så man kan faktisk ikke sige, at det er en jødisk stat, men man kan heller ikke sige, at det er en sekulær stat. Det er en jødisk stat i sin egen forståelse nu, og det mener jeg, at den skal lave om på. Så mener jeg, at der er en fare for, at palæstinenserne eller nogle grupper i Palæstina vil stille krav om, at de palæstinensiske territorier skulle blive en islamisk stat. Det vil jeg sådan set mene var at begå præcis den samme forbrydelse mod de mennesker, der skal bo i staten, som Israel har begået over for de mennesker, der bor i den israelske stat. Nemlig at man undlader at lade folk have religionsfrihed og religionslighed. Så det er den ene del af det. Så har jeg det andet principielle udgangspunkt, som er ret væsentligt for at forstå, hvad jeg siger hen ad vejen, at jeg mener, at folk skal have ret til at bosætte sig, hvor i verden de har lyst. Det vil sige, at jeg med næb og klør vil bekæmpe enhver form for grænsedragning, og jeg vil med næb og klør bekæmpe et hvert tiltag, der gør, at folk ikke har fuldstændig fri bevægelighed, og ikke har fuldstændig egen fri vilje til at beslutte, hvor i verden de gerne vil bo. Og det er lidt væsentligt, når vi taler Israel-Palæstina-konflikten, fordi det betyder, at jeg mener, at det er i orden, at jøder fra den ganske verden bevæger sig afsted og finder på at bo i Israel. Det synes jeg er i orden. Det er fuldstændig op til de enkelte individer, der træffer det valg. På samme måde som jeg mener, at alle de palæstinenser, der har deres rødder i de palæstinensiske områder, de israelske områder, at de har ret til at bevæge sig tilbage til de områder og bosætte sig, hvor de har lyst til. Så det er altså mit principielle udgangspunkt for det her, og så kan I nok godt høre,
at jeg mener sådan set, at man bør løse flygtningeproblemerne. Og jeg mener ikke, at man bør kræve af Israel, at de skal lukke deres grænser for nye indvandringer af jøder rundt omkring fra. Det mener jeg skal være op til folk selv. Til gengæld så mener jeg ikke, at befolkningsgrupper kan flytte sig fra et sted til et andet, og så lave deres egne stater. Altså betingelsen for fri bevægelighed er selvfølgelig, at man er der på fælles vilkår og i øjenhøjde med hinanden, med de mennesker, der er der, altså der, hvor man bevæger sig hen. Og det må man sige ikke har været tilfældet i forbindelse med, at man lavede staten Israel. Desværre. Så vil jeg også sige, at jeg mener ikke, at den her konflikt handler om religion. Jeg mener, den handler om land. Jeg mener, den handler om sikkerhed. Jeg mener, den handler om vand. Jeg mener, den handler om territorier, altså grænsedragninger, den slags. Og så handler den i høj grad om religion, forstået på den måde, at religion kommer til at spille en rolle, fordi at der i begge lejre er fundamentalister, der holder resten af befolkningen som gidsler. Både på den israelske side og på den palæstinensiske side. Og derfor spiller religionen en rolle, men jeg mener ikke, at religionen er udgangspunktet for konflikten. Og der er det også vigtigt at vide, at i Palæstina før, at der var noget, der hed Israel, der var der både jøder og kristne og muslimer. Størstedelen var muslimer. Inden staten Israel blev dannet, var der 10% kristne og en lille gruppe jøder. Så det var altså virkeligheden, før at man fik den konflikt, der er i dag. Og det fungerer selvfølgelig ikke fuldstændig fredeligt. Det fungerer med de gnidninger, der nogle gange er, når forskellige befolkningsgrupper og forskellige religioner lever side om side. Men den konfliktsituation, vi ser i dag, er meget ekstrem i forhold til de stridigheder, der har været på det tidspunkt. Ja. Så vil jeg sige lidt om, hvad er det, man laver, når man er afsted som fredsvagt? Altså, det kommer meget ind på, hvad situationen er. Da jeg var afsted som fredsvagt, der var jeg i Bethlehem, og jeg kender Bethlehem meget godt, fordi jeg har været dernede tidligere. Og det vil sige, at jeg kunne bevæge mig rundt i gaderne, uden at skulle være sammen med palæstinenser. Problemet med at være sammen med palæstinenser er, at de bliver skudt på, når man bevæger sig rundt. Og derfor så er det faktisk bedst, hvis man har folk dernede, som kan bevæge sig frit omkring. Med mindre er det sundhedspersonale, som i højere grad kan bevæge sig rundt, uden at der er så stor risiko for, at de bliver skudt. Situationen i Bethlehem på det tidspunkt, hvor jeg var der, var, at fødselskirken var blevet besat af en gruppe palæstinenser, og rundt om fødselskirken var der israelsk militær. Og hele det område, der lå omkring fødselskirken, altså en kilometers radius fra fødselskirken, var hermetisk lukket. Og havde på det tidspunkt, jeg var dernede, været hermetisk lukket i 3 uger. Og når ting er hermetisk lukket dernede, så betyder det, at der ikke er nogen adgang til mad, der er ikke nogen adgang til medicin, der er ikke noget adgang til andre drikkevarer end det, der kommer ud af vandhanen, hvis man er så heldig, at israelerne ikke har lukket for vandet. De sidder på hovedvandledningen dernede og kan altså åbne og lukke for vandet, som det passer dem. Og det betyder, at man ikke må bevæge sig ud. Altså det betyder, at man ikke må gå ud i sin egen baghave. Selv ikke, hvis man har en høj mur rundt omkring sin baghave. Man må ikke bevæge sig ud af sit hus. Og hvis man gør det, så bliver man skudt på. Det, der lå uden for den kilometers radius, der var der udgangsforbud. Og det blev ophævet en gang hver anden eller hver tredje dag i et par timer. Og det betød, at de havde samme regler som dem, der var inden for den kilometer, på nær at de en gang hver anden tredje dag kunne få lov til at komme ud. Og det betød, at der kunne de så komme ud og få fat i fødevarer. Det eneste problem, der selvfølgelig er ved det er, hvem er det, der får de fødevarer ind til byen. Det kan man selv sagt ikke, når der er. Altså de forretningsdrivende, der er, har selvfølgelig ikke nogen mulighed for at tage til Jerusalem og hente fødevarer, eller have den sædvanlige varestrøm kørende, fordi at de også er lukket ind. Og det betyder altså, at når der er den her type af udgangsforbud, så sulter folk. Og så er der en mulighed for at få mad, og det er, at folk udefra kommer med mad. På det tidspunkt, jeg var der, var det også sådan, at udlændingen måtte ikke bevæge sig ind i områderne. Og vi blev i et eller andet omfang tolereret alligevel. Men faktisk er det sådan, at folk har oplevet at blive skudt på, fordi at man gik over et sted, hvor man ikke måtte gå over. Altså vi måtte i princippet ikke bevæge os ind i de områder. På det tidspunkt var der ikke nogen af fredsvagterne, der var blevet skudt endnu. Altså de var blevet skudt på, men der var ikke nogen, der var døde af det endnu. Og på det tidspunkt var stemningen stadig den i det israelske militær, at det ville se meget, meget dårligt ud, og det ville sætte Israel i et meget dårligt lys, hvis der kom vesteuropæiske lig hjem fra de israelske områder. Og det betød, at vi på en eller anden måde var fredhellige dernede, at vi kunne gøre nogle ting, som palæstinenserne ikke kunne. Og det var blandt andet at tage frem og tilbage fra Jerusalem og hente madvarer og hente medicin,
og køre det ind i de palæstinensiske områder og fordele det, på trods af, at vi egentlig ikke måtte bevæge os rundt i gaderne. Og så går man altså, for dem af jer, der har set 12 Monkeys, så er det sådan, det virker. Altså, at man forestiller sig, at der har været biologisk krigsførsel. Der er ingen mennesker tilbage, alt er øde, alt er udryddet. Forestil jer at gå rundt i sådan en by. Det er sådan, Bethlehem virker på det tidspunkt. Fordi alle mennesker sidder inde bag deres vinduer, gardinerne er trukket for, og der er ikke en lyd, der er fuldstændig stille. Og så bevæger man sig rundt i de der fuldstændig mennesketomme gader. Og alt, altså biler og murbrokker og altså kæmpe huller i vejene og affald, der ligger og stinker og altså døde katte og altså det er et stort mess. Og der bevæger man sig så rundt med armene ude for kroppen, og så går man med 1 eller 2 kilometer i timen for at vide sig fuldstændig sikker for, at når man drejer dem næste gadehjørne, så kan der sidde en sniper, og den sniper skal nå at se, at man er lyshåret og har blå øjne, inden han trykker på aftrækker. Så derfor så bevæger man sig meget langsomt. Eller hvis der kommer en tank omkring hjørnet, så skal de også kunne nå at registrere, at man ikke er palæstinenser, så de ikke åbner ild. Det har man ret stor respekt for, kan jeg afsløre, når man går rundt dernede. Og man har ret stor respekt for, at kommer der en gruppe soldater, så klør man sig ikke lige på kinden i en pludselig bevægelse eller et eller andet. Så anspændt er situationen, når der er udgangsforbud. Men vores rolle var altså som sagt så at bringe mad og medicin rundt til de forskellige hjem. Og i virkeligheden så fungerede jeg som en almindelig taxakurer. Altså simpelthen, fru Jensen nede på hjørnet har 5 panodiler, og herr Petersen over på det næste hjørne har behov for dem. Men eftersom de ikke må gå udenfor, så er der nogen, der bliver nødt til at hente medicinen det ene sted og bringe det andet sted. Så det var simpelthen den rolle, vi havde. Og når vi bevægede os rundt i gaden, så fik vi samtidig den rolle, at palæstinenserne kunne gå udenfor. Fordi når vi var der, så var der relativt lille chance for, at israelerne ville åbne ild. Men det resultat, at folk lige kunne løbe over og hilse på kæresten, eller lige kunne gå over og sige goddag til søsteren, eller gå ind og hente noget sukker hos naboen, eller hvad folk nu gjorde. Og det gav altså et pusterum. Altså, det gav et pusterum fordi at folk simpelthen har siddet og røvkedet sig på det tidspunkt i 3 uger. Forestil jer at bo, som nogle af palæstinenserne gør. Man har 30 kvadratmeter, og man har 5 unger, og man bor der i 3 generationer, ikke? Prøv at forestille jer at have 3 teenagebørn siddende i 3 uger, hvor at de ikke må lave andet end at sidde. De må ikke bevæge sig udenfor. Altså, vi havde et par meget unge fredsvagter med derned, og jeg kan godt fortælle jer, at vi var ved at blive bims om aftenen, af at vi ikke kunne få de der gummibold til at sidde stille, ikke? Altså, så forestil jer at være indespærret i 3 uger, hvor man ikke engang i dagtimerne må gå udenfor, ikke? Jeg ville blive skråt vanvittig, hvis jeg var forældre i den sammenhæng. Og det betød altså det der med, at der var et eller andet pusterum, at der var noget, man fik noget at tale om. Altså, gud, hvor ser de der underlige ud, eller hvor har de noget mærkeligt tøj på, eller de taler et underligt sprog, eller et eller andet. Altså, bare et eller andet afbræk i forhold til en hverdag, hvor der ingenting sker. Det betød rigtig meget for folk. Så var der nogen, der kørte på ambulancer. Det er en af de ting, der blev debatteret herhjemme. Jeg havde en lille kontrovers med ham, der er generalsekretær i Røde Kors, fordi at han var meget imod, at vi kørte med ombord på ambulancerne. Det ændrede han så opfattelse af, da jeg mødte ham nede i det palæstinensiske område, der var dernede som fredsvagt. Fordi at han jo godt kunne se, at uanset hvad man mente om den situation principielt, så var det den eneste måde at få såret folk frem og tilbage. Det var den eneste måde at transportere folk, der var blevet syge på hospitalet. Og årsagen til det er, at det israelske militær siger, at det kan godt være, at det er Røde Halvmåne, ambulancer. Og de i princippet er beskyttet af international lov og bla bla bla. Men vi ved, at der gemmer sig terrorister inde i de ambulancer, og derfor beskyder vi dem endnu inden, at vi har åbnet for at se, hvad der er inde i dem, ikke? Det udgangspunkt gør det selvfølgelig lidt besværligt at få folk til at køre de der ambulancer. Og i det øjeblik, at man har en international fredsvagt siddende, så bliver der ikke åbnet ild. Og det er simpelthen en beskyttelse af ambulanceføren, og det er en beskyttelse af vedkommende, som skal transporteres til eller fra hospitalet. Så det er altså en fuldstændig nødvendig funktion dernede. Der har jeg så en af de aller værste beretninger dernede fra. Jeg vil snakke terrorisme om lidt. Men I skal høre en historie om det der ambulancekørsel, som fortæller lidt om hverdagen dernede. Det er sådan, at en af de fyre, som jeg var dernede som fredsvagt sammen med, han kørte på ambulancerne. Og han skulle transportere en førstegangsfødende kvinde
fra sit hjem til hospitalet, fordi der var komplikationer med fødslen. Og nu kan jeg godt høre, at det bliver en tårepærser, ikke? De kommer op til checkpointen, til den israelske checkpoint. Og der står så de her 8-10 israelske knægte på en 18-20 år, eller hvor gamle de er. Og jeg ved ikke, om I har overvejet en fødsel, men kvinder har det med at skrige temmelig højt, når de føder, i hvert fald nogle af dem. Når der er komplikationer ved fødslen, så får den lige en ekstra oktav. Der er ikke nogen tvivl om, at når man er i et område, hvor der ikke er en lyd, fordi der er udgangsforbud, så ved de udmærket, hvad der foregår. De var inde og tjekke, hvad der foregik. De var inde og tjekke den ambulance for, om der var terrorister. De var ikke et øjeblik i tvivl om, hvad der foregik i den ambulance. Der er ikke nogen kø, fordi der er ikke nogen biler, der må bevæge sig rundt, så det er ikke et eller andet med, at man står og venter på, at nogle andre kommer igennem checkpointen. Der er ikke nogen grund til, at de fik lov til at stå og vente mellem 6 til 8 timer på at komme igennem den checkpoint. Det øjeblik, at hun holdt sin kæft inde i den ambulance, der fik de lov til at køre igennem. Men grunden til, at hun holdt sin kæft, var, fordi hun var besvimet, fordi barnet var dødt inde i hende. Fordi at der var gået for lang tid. Så får de lov til at køre igennem. Hun får fjernet sit døde barn ved kejsersnit på hospitalet, og bliver kørt tilbage igen 2-3 timer senere. Den her gang bliver de så også stoppet ved checkpointen, men der tager det kun 20 sekunder. Nemlig de 20 sekunder, det tager den ene af soldaterne at åbne bagsmækken ind til ambulancen, tage sådan en nødhjælpspakke med børnetøj, kylde den hen i skødet på hende og sige bedre held næste gang. Og så smække døren i igen og lade dem passere. Altså, det er en af de historier dernede fra, som berørte mig allermest. Og det er jo ikke den eneste af den type historie, der er. Prøv at forestille jer, hvad det gør ved en familie. Prøv at forestille jer, hvordan hendes mand reagerer, når hun kommer hjem. Prøv at forestille jer, hvordan bedsteforældrene til det barn, de har gået, eller det barnebarn, de har gået og glædet sig til, hvordan de reagerer på sådan noget. Lige præcis i den familie, der har man sået kimen til den næste selvmordsbomber. Det er det, man skaber, når man skaber det psykiske pres, og når man laver den form for statsterror mod andre mennesker. Det er, at de bliver desperate, det er, at de ikke føler, at der er noget håb, og det er, at de griber til nogle metoder, som vi alle sammen går ud fra og synes er dybt hamrende sindssyge. Ja, sådan nogle situationer skal man så også deale med, og det er et af problemerne ved at være fredsvagt. Det er, at det er vi ikke i stand til. Og derfor har vi haft meget glæde af de psykologer og de læger og det sundhedspersonale i øvrigt, som frivilligt har stillet sig til rådighed for de folk, der har været dernede som fredsvagter. Men virkelighedens verden er, at de eneste mennesker, der var inde i Jenin under massakren, udover det israelske militær og de palæstinenser, der blev massakreret, det var fredsvagter. Og det var fredsvagter uden nogen som helst forudsætninger for at stå i en situation, hvor folk bliver massakreret. Og der skal man passe på, at en fredsvagt ikke bliver til mere skade end gavn. Fordi det er klart, at står man og ser folk blive splittet ad i atomer, så er der overvejende risiko for, at man går i chok, og dermed bare bliver endnu en belastning på det nødhjælp, der senere kommer ind. Og derfor, og der er tingene selvfølgelig efterhånden, som fredsvagtsbevægelsen har vokset sig større, blevet sat mere i system, end det var i starten. Altså, at man har sørget for, at folk får de opgaver, hvor at man forventer, at der er mindst risiko for, at man bliver sat i en situation, man ikke ved, hvordan man skal takle. Men man kan aldrig vide, når man er i en krigssituation. Det giver sig selv. Så er der en masse, der handler om observation og nedrivning. Det er nemlig sådan, at israelerne synes, at en af måderne, at de skal genere palæstinenserne på, det er ved at bulldoze deres huse. Og det gør de for eksempel, hvis de har fundet ud af, at en eller anden palæstinenser er en del af et af de partier, de ikke bryder sig om. Og eftersom de ikke bryder sig om det eneste af de palæstinensiske partier, og størstedelen af den palæstinensiske befolkning er medlemmer af et parti, så er der altså ret mange palæstinenser, det her kan gå ud over, ikke? Så er der en eller anden, der har haft næsen for langt frem i en demonstration, eller der har været en, hvis unger har kastet med sten efter tanksene, eller hvad ved jeg. Det virker så vilkårligt, at man tror, det er løgn. Men resultatet af den slags handlinger er, at så kommer der en bulldozer og vælter ens hjem. Og så står der en familie på 15 mennesker uden noget tag over hovedet. Og der er fredsvagternes arbejde at være til stede og forsøge at forhindre nedrivning, forsøge at få det israelske militær til at forklare, hvorfor nedrivning skal foregå. Og der kan de faktisk ende med at blive så trætte af det, at de ender med ikke at gøre det. Så det kan faktisk lykkes at undgå de her nedrivninger. Og så er det fredsvagternes rolle at forsøge at finde ud af, hvordan fanden man får omplaceret de mennesker, så de har et sted at bo. Ja, men det er lidt om, hvad man laver dernede.
som fredsvagt. Jeg troede, at vi var nået et lavmål, da massakren i Jenin foregik. Jeg troede, vi var nået dertil, at nu ville det internationale samfund reagere. Nu ville nogen reagere. Nu ville folk stoppe med at holde hånden over Israel på grund af dårlig samvittighed over 2. verdenskrig. Det troede jeg faktisk. Og jeg troede også, at det var sådan, at nu er vi nået det laveste punkt, vi kan komme for, hvor langt man kan trække en undertrykkelse af et andet folk, uden at blive grebet ind. Og så begynder de guddødme at bygge en mur. Altså, er man 15 år efter Berlinmuren falder som internationalt samfund, tillader, at der bliver bygget en ny mur. Det er mig komplet ubegribeligt. Jeg forstår det ganske simpelt ikke. Der bliver bygget en 350 km lang mur, der er 8 meter høj, som har en sikkerhedszone på 40 meter på hver side, og for enden af hver sikkerhedszone er der et 2 meter højt lag af pigtråd. For hver, jeg kan ikke huske om det er 50. 20. meter, er der et vagttårn, hvor folk står bevæbnet med maskingevær. Ikke? Altså jeg har kun været et sted, hvor det var på den måde, og det var i Østberlin. Det er mig komplet ubegribeligt, at man tillader det at ske en gang til. Den her mur, den siger de er til af sikkerhedsmæssige årsager. Det vil jeg gerne stille spørgsmålstegn ved. For det første, så vil jeg gerne stille spørgsmålstegn ved, om man skaber større sikkerhed ved at lave en mur. Der bor 1 million palæstinenser inde i Israel. Hvordan har de tænkt sig, at den mur skal forhindre den 1 million palæstinenser, der bor inde i den israelske del af Israel, i at lave selvmordsbomber? Det kan den jo ikke. Den mur har én funktion efter min bedste overbevisning, og det er at dele det palæstinensiske område op på en måde, så det bliver umuligt at skabe en bæredygtig stat. Den ligger ikke langs Vestbreddens grænse. Hvis den gjorde det i det mindste, så ville man inden for den murs rammer kunne udveksle varer, kunne tage på arbejde på tværs, besøge familien, have en eller anden form for økonomisk infrastruktur. Den mur, der er her, den omkranser byer. Den går ind i landet og snupper nogle byer med ud i den israelske side, og lader andre byer blive klemt inde, sådan så det der før var en hovedfærdselsåre, der er nu kun én indgang. Så ligger det simpelthen med en ring rundt om, og så er der én indgang herude, hvor folk skal have tilladelse til at komme frem og tilbage. Og det vil sige, at al handel med den by er blevet slået ihjel. Alt, hvad der har været af økonomisk liv i den by, er blevet slået ihjel. Det er konsekvensen af muren. Plus det, at en meget, meget, meget stor del af palæstinensernes landjord, den er blevet taget fra dem. Og det betyder selvfølgelig, at de ikke kan dyrke deres oliven, og de ikke kan dyrke deres appelsiner, og de ikke kan få økonomien til at hænge sammen i området. Det er simpelthen en udsultning af palæstinenserne. Og det er en metode til at gå ind og lægge sine hænder på store dele af Vestbredden, som i dag kaldes Vestbredden og en del af det besatte område. Det er simpelthen en annektering af de områder. Ja, jeg tror egentlig, at jeg vil stoppe her med de her ting omkring muren. Så synes jeg, der skal være åben for spørgsmål og kommentarer. Så kan jeg komme ind på lidt mere senere. Ja. Det er mere, at vi skal sige, hvad det hedder. Det hedder Tanja. Jeg undrer mig over, hvad meget vidste du om, hvad arbejdet indebar, inden du tog afsted som fredsvagt? Og hvad har du regnet med, at du skulle ned til? Altså, jeg vidste nok mere, end de fleste gjorde på det tidspunkt, der tog afsted som fredsvagter. Vi havde ikke et organiseret fredsvagtsnetværk i Danmark på det tidspunkt. Og det vil sige, at de kontakter, vi havde, var de israeler og palæstinenser, som stod for det dernede. Og det vil sige, at vi vidste relativt lidt. Vi havde fået en adresse, hvor vi skulle dukke op i Jerusalem, og hvor der så ville komme nogle folk og afhente os. Men situationen var den, at jeg kendte folk i Bethlehem. Og det gør, at man er mere tryg ved at tage derned, altså før vi fik fredsvagtsnetværket herhjemme. Det giver sig selv. Fordi det vil sige, at når man stod dernede palle alene i verden, og alligevel ikke synes det var sjovt at være i krig, så havde man et sted at tage hen, ikke? Men altså, vi vidste jo lidt om, hvad opgaverne kunne gå ud på, men vi vidste også, at situationen kunne ændre sig fra sekund til sekund, fordi at fødselskirken var besat, og fordi at vi havde sat os i hovedet og skulle være, hvor fødselskirken var, ikke? Og derfor kunne vi ikke vide særlig meget om, hvad man reelt kunne lave, når vi kom derned.
Ja, altså nu der er tingene meget mere organiseret, fordi at der er et dansk fredsvagtsnetværk, og det vil sige, at man er inde til en række møder, inden man tager afsted, hvor man diskuterer gennem, hvilke opgaver man er villig til. Man kan virkelig gøre det på mange forskellige måder. Altså aldersspredning, da jeg var afsted som fredsvagt, der var de yngste en 17-18 år, og den ældste, der var i Bethlehem på det tidspunkt, var 85. Og det giver sig selv, at bare rent fysiske årsager, så kunne en 85-årig kvinde ikke være i Jenin under massakren. Altså bare ideen om at skulle vælte rundt i murbrokker, for eksempel, det går ikke, vel? Og det vil altså sige, at fredsvagtsnetværket fungerer på en måde, hvor at der er opgaver for alle, ikke? Altså, og nogle af opgaverne består, som sagt, i at hente fødevarer frem og tilbage fra Jerusalem. Så der ligger man og drøner frem og tilbage i en bil. Og man kan i et eller andet omfang planlægge sig udenom at komme til at være der, hvor at de heftigste krigshandlinger er. Men man kan selvfølgelig aldrig vide sig sikker. Og noget af det, man ikke er forberedt på, det er, at krig, det er altså noget andet end de der små lysende ting, der falder ned over nattehimlen, ikke? Altså, første gang, at man hører et maskingevær 2 meter væk fra ens ører, og man ikke kan høre, hvad for en retning det skyder i, fordi man ikke har hørt det før, ikke? Der er det ikke så sjovt at stå i en krigszone. Men man opdager også, hvor lynhurtigt man bare accepterer af sådan en situation. Og det er først, når man så kommer hjem, at man opdager, okay, så bruger vi lige de næste 5 måneder hos en fysioterapeut på grund af den der fuldstændige anspænding, man har fået af at gå rundt dernede, ikke? Så det er virkelig først, når man kommer hjem, at det der chok over de ting, der foregår, det sådan rigtig forplanter sig, ikke? Altså, det billede, jeg havde af fredsvagter, det var blandt andet, det begyndte at snakke om det under Irak-krigen. Der var en hel masse, der skulle ned og stå på de her forskellige steder. Vandreservoir, olie, haløjse og så videre. Det var sådan set det, jeg havde af billedet på det. Og jeg var ikke helt sikker på, hvad gang det egentlig skulle gøre. Havde du overvejet at sætte sig ned omkring ved Irak-situationen der? Nej, det havde jeg ikke. Altså det der med at være levende bombeskjold, ikke? Det mener jeg godt kan holde i nogle sammenhæng. Altså det har folk gjort i Guatemala for eksempel. Men hvor at krigen har været meget mere guerillaagtig, end den er i forbindelse med Irak. Og når krig er mere guerillaagtig, end de er, når de amerikanske bombefly ryger på vingerne, så betyder det jo, at det gør en forskel, at man ser anderledes ud. Altså de ved, at der er en fra det internationale samfund. Det er et bombefly ærligt talt relativt ligeglad med, ikke? Altså det er selvfølgelig meget. Altså jeg synes, at intentionen bag det er rigtig, rigtig fin, ikke? Men jeg tror, at en krigssituation, som hvis det ikke er sådan noget med smågrupper, der bekæmper hinanden eller et eller andet, ikke? Så tror jeg faktisk, at der er større behov for, at man varetager civile opgaver, ikke? Også fordi, hvis man ikke er trænet soldat, ikke? Så tror jeg simpelthen, at man bliver en slags klodsat, når man vælter rundt dernede, ikke? Altså sådan tror jeg bare, det er. Altså, man har bare ikke en nødvendig kompetence. Altså præcis ligesom fredsvagterne ikke havde det i Jenin, ikke? Altså hvad fanden stiller man op med en, der har fået slået benet af? Altså hvis man ikke er læge, jamen så kan man egentlig ikke så meget andet end at konstatere, at manden ikke har noget ben. Fik I noget, førstehjælpskursus, et eller andet til? Nada, intet. Og det er også en af de store forskelle på de første, der tog afsted, og dem, der tager afsted nu, ikke? Det gør de nu så, ikke førstehjælpskurser. Altså folk, der ikke har sundhedsuddannelser af en eller anden karakter, eller psykologuddannelse, bliver ikke kastet ud i de områder, hvor tingene er virkelig grimme. Folk kommer igennem et træningskursus, altså hvor at man lærer, hvordan man takler soldater, og altså hvad er det, man skal sige til dem, hvad er det for nogle rettigheder, man har. Hvad vil deres udgangspunkt være i den situation, når man møder dem? Altså man træner nogle ikke-voldssituationer, ikke? Altså træner simpelthen at lære, at hvis der er en, der knaller dig ind på hovedet med en geværkolbe, ikke? Så udover lige først at gå i gulvet, så bliver du i øvrigt liggende på gulvet. Altså man skal lade være med at begynde at spille helt og slå igen, eller så ryger hele ikke-voldstanken ved fredsbevægelsen, ikke? Eller hvis man står og skubber frem og tilbage for at komme igennem med mad, at så må der aldrig være andet end det, folk vil kalde møffen. Altså, og hvor det er det, der er forståelsen både blandt soldaterne, altså hvor det er symbolsk, ikke? At vi skal lige markere, og så får man lov til at komme igennem, ikke? Men i det øjeblik, at de begynder enten at skyde på folk, eller smide med sådan, de har sådan nogle soundbombs, hvor man ikke kan høre, om det er en håndgranat, eller om det bare er lyden, ikke? Der lærer man simpelthen, hvordan
hvordan kan man høre forskel, og hvordan takler man situationen? Og hvad er der for en risiko ved det? Fordi det israelske militær har brugt meget skyde ned i jorden og ind i væggen, ikke? Og selvom jeg godt ved, at det lyder komplet sindssygt, når man er herhjemme, så er det meget rart at vide, når man er dernede, at det betyder, at den kugle, der rammer en, formodentlig ikke slår en ihjel. Fordi farten er blevet taget af den, ikke? Og det er der selvfølgelig heller ikke nogen garanti for. Men det er bare meget rart at vide de der risici hjemmefra, i stedet for at stå dernede i en situation, hvor man ikke aner, om ens kammerat har fået dødbringende skud, eller om det er noget, man kan pille ud med en pincette. Så sådan nogle ting, det bliver man trænet i nu. Det ville have været rart at have prøvet, inden vi selv tager afsted. Jeg vil bare lige sige, at træne. Jeg har lige været dernede i november måned, 3 uger. Og man får en god briefing, vil jeg sige, inden man tager afsted herhjemme. Og så kommer det kursus, som du snakker om dernede. Men det er selvfølgelig fuldstændig rigtigt, som du også var inde på, at man kan altså godt stå der og lege forskellige situationer. Og når man så står i den virkelige situation, og man ikke har været vant til sådan noget før, så er man altså ikke så forfærdelig klog. Nej, det er man fandme ikke. Men den anden ting er også, at det er utroligt så hurtigt, at man ligesom bare vender sig til, at sådan er livet her. Og det jeg lige har lyst til at sige i den forbindelse, det er, at vi er alligevel med vores mere eller mindre lyse hår jo privilegeret, fordi godt nok er der gået et par stykker til, det skal vi jo heller ikke glemme, man kan altså dø af det, og det sidder nok også efterhånden fast i bevidstheden, ikke? Men de er ikke glade for at gøre os noget, men de kan give os mange fornemmelser af, hvad det er for en fuldstændig ufattelig ydmygelse, som du også rigtig har nævnt, de palæstinensiske mennesker er udsat for. Og det synes jeg er noget af det, som jeg i hvert fald bærer med mig, når jeg kommer hjem, og jeg kan blive helt rystende i stemmen nu, så I kan høre bare ved at tænke på det. At leve sit liv hver eneste dag, vågner du op og ved ikke, hvor du er, inden natten kommer, ikke? En ung mand, som vi snakker meget med dernede, som er sådan en koordinator, han blev interviewet af en af de andre fredsvagter om hans liv, og han er selvfølgelig siddet i fængsel og blevet slået og gjort alt det der ved, som han jo altså bliver, når man er en ung fyr, der engang, da man var 15-16, jo må smide sin sten for, hvad fanden skulle man ellers gøre. Nu er han så 28-29 og arbejder for ISM, altså organisationen dernede, som koordinerer alt det fredsvagt. Og så bliver han så spurgt, efter han er siddet og fortalt, så siger intervieweren til ham, men hvad så, er du bange for at komme i fængsel igen? Eller som tror du kommer i fængsel igen? Og så han bare på hende, så sagde han, de kan jo bare komme og hente mig. Og det er det, de ved. De kan til hver en tid bare blive hentet. Og de prøver alligevel at leve deres liv. De vil leve deres liv, og de vil ikke lade sig fordrive. Og det er jo det hele huset går på. De skal smutte, og det er det, de vil have. Og det gør de ikke. Og det er fantastisk. Jamen, jeg tror faktisk, at Jenin var prøvekluden på, om man kunne gøre det samme som i 48, ikke? At hvis man laver massakre nok i de første landsbyer, så begynder folk at løbe, ikke? Og eftersom at Jenin altid er blevet opfattet som et af de mest hardcore politiske steder, hvor folk nægtede at bøje nakken, så tror jeg faktisk, at man havde regnet med, at knække ved Jenin, så begynder folk at løbe. Og det gjorde de bare ikke. Det lykkedes med ikke at knække Jenin. Og det tror jeg er en af årsagerne til, at man så griber til at gå i gang med at bygge murene. Som jo dræber alt. Ja. Men vilkårligheden er faktisk... Checkpoint watch, det synes jeg egentlig også er ja, det er rigtigt. Den skulle næsten også med. Det blev ikke brugt så meget, da jeg var dernede. Så det kan godt være, at du kan sige mere om det, end jeg kan. Det var sådan noget af det, som vi der, hvor vi var, eller hvor jeg var, måtte bruge meget af vores tid på, for der var ikke så meget andet. Vi var til nogle demonstrationer, altså imod muren på forskellige steder, og prøvede soundbombs og tåregas og alt det der sjove noget, som jeg har været lykkelig forskånet for indtil nu, men så fik jeg også lige noget at prøve det her i min høje alder. Men checkpoint watch, det var altså simpelthen at være til stede ude ved de forskellige checkpoints, hvor palæstinenserne er nødt til at passere, hvis de vil prøve at komme ud til deres marker, eller hvis de vil prøve at komme til deres arbejde eller universitet eller sådan noget. Og for at ligesom bare være der, og på den måde måske lægge en dæmper på chikanerierne. Det løser ikke altid, men så kan man jo gå hen og prøve at snakke med de der soldater og sådan noget. Og det kan man bruge meget tid på, og den er godt brugt, vil jeg sige, for vi tror meget på, at når vi er der, så nogle af os, så er der alligevel grænser for, hvor hæsligt de kan finde på at opføre sig. Jeg var dernede under ramadanen, og den er jo betyder jo meget for de mennesker. Og der oplevede jeg ved Nablus, at der stod, vi kom ud til checkpoint der om eftermiddagen, og der stod en, jeg tror jeg sådan, der stod vel 200
unge kvinder, som studerede på universitetet i Nablus, og de skulle nu hjem. Det var en torsdag eftermiddag. De skulle hjem, og det var den sidste weekend, eller sådan weekend, altså den sidste ramadan-weekend, som de ville kalde det, hvor de jo slutter af med en kæmpe fest. Så de skulle hjem til Jenin blandt andet og andre steder. Og de havde stået derude, vi kom ud kl. 3 om eftermiddagen, og der holdt en lang kø af nogle lastbiler. Chaufførerne, de tog det roligt. De sagde til os, det er synd for pigerne. Og vi gik hen, og pigerne havde stået der fra kl. 11 om formiddagen, og nu var det kl. 3 om eftermiddagen. Og de var bare stået der. Der kom en frem af gangen, ganske langsomt blev hun undersøgt, kropsvisiteret på den mest modbydelige måde. Altså det er muslimske kvinder, som har en meget stor, de prøver sig ikke om, at der er fremme, der rører vi dem i hvert fald, ikke? Og en af gangen fik de måske lov til at gå, og de havde altså stået der og ventet i 4 timer. Så gik vi hen og snakkede med de der checkpoint-soldater, og sådan spurgte om, der ikke var mulighed for, at det sådan kunne gå en lille smule hurtigere, for de skulle jo videre med nogle nye taxaer, ikke? Og før de kom hjem, var det mørkt, og man må heller ikke, når man er en ung muslimsk kvinde, bevæge sig ud alene efter mørkets frembrud. Så alle de der ting, der er omkring deres liv, det er bare jogge på og jogge på og jogge på. Der blev vi simpelthen derude til klokken var 5, så havde de endelig fået låse dem igennem, og der var det så også fuld og mørkt på det tidspunkt i november måned. Og så skulle de jo videre, og så kan man jo bare bede til, at den samme historiske deltagelse ved det næste checkpoint. Det er sådan en fuldstændig urimelig ting. Jamen altså, kvinder kan jo også være selvmordsbomber, og de skulle sætte sig ned der og lukke op, og de sad med deres søde kager og alt det der snask og hyggenad, de havde købt, de skulle have med hjem, og så sad de bare der og Og det er næsten det værste. Altså det der med, at man ikke aner, om man kan... Altså man aner reelt ikke, om man kommer i skole eller på arbejde, eller... Altså, en af mine gode venner dernede, han var lige blevet forlovet, da jeg kom derned, ikke? Stjernenyforelsket, ikke? Og så er der kraftedeme med nogen, der besætter fødselskirken, ikke? Altså, så kan han ikke komme til at se hende, vel? Og det er ikke helt i orden, det der med at sove sammen, før man er gift, selvom man er blevet forlovet, vel? Så det er heller ikke sådan noget med, at man bare lige kan arrangere eller et eller andet, vel? Og han endte simpelthen med at insistere på, og det er altså med livet som indsats, ikke? Og få lov til at køre med i vores pressebil og ligge nede på gulvet, og så blive kørt op til hende for at få lov til at gå ind og give hende et kys, ind i bilen igen og tilbage igen, ikke? Altså hvad folk ikke vil gøre, mand, for sådan nogle små bitte ting, fordi de ingenting har til daglig, ikke? Der er bare ikke noget. Og der bliver der løbet nogle risici. Altså en af grundene til, at der er så mange børn, der dør i det her, ikke? Det er faktisk fordi, de er lige så tossede som folk, der er nyforelskede, ikke? Det er fordi, at de ikke... De kommer til at gå ud i gaden, når de ikke må det, fordi så kigger mor lige den anden vej, og så kan man lige gå ud og prøve at spille bold i 5 minutter, og så bliver man skudt, ikke? Altså, og vilkårligheden omkring de overgreb, der foregår, den er helt ubærlig. Altså det der med, at man ikke ved, kommer jeg nu ikke til at se min kæreste det næste halve år, eller altså, nu har jeg siddet og læst til eksamen i 3 uger, ikke? Og så bliver jeg nødt til at vente til næste år med at få taget den eksamen. Eller nu havde jeg lige fået et nyt arbejde, og så er der closure en måned, og så bliver jeg fyret, ikke? Altså det der med, at man bare aldrig ved, hvordan dagen i morgen ser ud, det er altså næsten ikke til at bære. Altså hvis det bare stabilt var sådan, at de aldrig åbnede grænserne igen, eller altså så havde man i mindste det at forholde sig til, og så kunne man sidde i et fuglebur og leve resten af sit liv, ikke? Men den der vilkårlighed, det er simpelthen næsten ikke til at holde ud. Og vi kan jo bare tage hjem. Altså jeg mener, for os er det jo ingenting ved siden af det er at leve dernede til hverdag. Ja? Jeg vil dog tilbageholde et døgn. Ja, det er der jo nogle stykker, der efterhånden har prøvet dernede, altså, ja. Og uden forklaring selvfølgelig. Ja. Igen noget, man prøver, hvordan det er, den her vilkårlighed, ikke? Jo. Lige da man troede, nu skulle man have igennem alt det her tjekkeri og forskellige arter, skulle man bare lige igennem den sidste smut, så blev man taget, og vi fik aldrig at vide. Jeg spurgte jo hele tiden, hvorfor? Jeg havde nok en fornemmelse, men jeg lød som om, jeg ikke kunne fatte noget som helst. Jeg fik aldrig nogen forklaring. Så... Vi har her bragt første del af debatten fra mødet på Frederikshavn Gymnasium den 22. januar med folketingsmedlem Pernille Rosenkrantz-Theil fra Enhedslisten, som altså har været fredsvagt i Palæstina, og det var Palæstina, det drejer sig om. Resten af debatten med Pernille Rosenkrantz-Theil om Palæstina-sagen vil blive bragt en anden gang.
hermed slut på den originale udsendelse fra 2004 med Pernille Rosenstad Theil. Følgende er altså en tilføjelse den 29. oktober 2023, og det er, at genudsendelsen her nu kan høres på radiokanal internetudgave, der ejes på flygtningeogfred.dk, og som også kan høres på ens mobils podcast-app og YouTube. Man søger bare på flygtningeogfred. På flygtningeogfred.dk kan man også læse mere, og man kan kommentere udsendelsen, og man kan tilmelde sig Flygtningeogfreds abonnement. Og man kan tilmelde sig abonnement på Flygtningeogfreds fremtidige udsendelser, eller høre nogle af de 1500, der ligger her i forvejen. Man kan også tilmelde sig 14 dages nyhedsmedie, Arnes Mail. Husk, at anden del af Pernille Rosenstad Theils foredrag bringes snarest her.